Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Lige nu der sidder jeg på McDonald's, og vi har fået noget morgenmad. Klokken den er lige ramt 9.30. Jeg sidder i Beijing i Kina, og det er simpelthen fordi, jeg skal spille en stor tagboldturnering her i weekenden i Beijing. Jeg er landet klokken 5.30 i morges, så jeg skal spise morgenmad, så skal jeg få det på mit hotel, og så skal jeg slappe af indtil dem. Jeg skal være sammen med, de kommer fra Rumænien og nogle stykker fra Ungarn. Så følg med her i videoen, og husk selvfølgelig at like videoen, hvis I tror, den er super fed, og abonner gerne på kanalen, og så ellers bare følg med. Bum, bum, bum. Som I ser, så er jeg simpelthen for vores hotelværelse. Det er simpelthen lækkert. Det tog 5 timer, cirka, fra jeg landede i morges, til at komme på hotellet, til at være lidt træt. Men jeg har også hoppet i noget tøj, som I kan se, og det er simpelthen fordi, at hotellet det har et fitnesscenter, som jeg tænker, jeg lige skal ned og udforske. Jeg har lige 3, 4, 5 timer måske ventetid på de andre, før de kommer på hotellet. Men jeg synes lige, I skal lige have lov til at se hotellet, så prøv lige at følge med. Så det første, vi møder, det er nogle skabe. Der er ikke noget super spændende der i. Så går vi en lille smule videre. Så kommer vi til badeværelset. Kæmpe, kæmpe spejl og sindssygt lækker og bruser med masser af plads. Så går vi en lille smule videre. Flere spejl, et lille fjernsyn. Så har vi de to senge, vi skal sove i. Og så har vi noget sædeområde herovre og noget alt mit rod. Og så har vi sådan en udsigt herovre. Det er ikke det mest prængende udsigt, man kan få, men det ser da super lækkert ud, at du lige kan kigge ud over byen. Ja, som jeg lige vil sige, vi bor altså på 7. etage på værelse 729. Så det er et kæmpe stort hotel. Så derfor synes jeg også lige, at vi skal ned og se det fitnesscenter, hvad det egentlig kan. God morgen. Det er simpelthen dag 2 i Kina. Jeg har lige været at spise lidt morgenmad. Ikke det mest spændende morgenmad. Det er rigtig meget kinesisk mad. Nudler, ris og sådan noget. Så var der en lille bitte smule brød og en lille bitte smule æg. Jeg har ikke filmet ret meget noget fra. Der var simpelthen propfyldt med mennesker dernede. Så jeg vil ikke filme alle folk, der sidder og spiser morgenmad. Men planen i dag, det er, at vi skal træne senere. Så sted, hvor vi skal spille. Og som I kan se, så er de altså ikke helt færdige med at sætte op endnu. Men vi har træning her lige om lidt. Så kommer vi altså ind på banerne. Og som I kan se, så har vi fået sådan nogle hatter og sådan lidt af hvert. Så det bliver altså fedt. Som tidligere nævnt, så fik vi altså sådan en pose her. Sådan en sportsbag, gymbag. Der vil vi nede og få akkreditering, så få vores spillerkort, så vi kan spille. I den taske her, der var lidt forskellige ting. Der var sådan en lækker hat her, som jeg nok ikke kommer til at bruge, for jeg går ikke med hat. Så var der selvfølgelig vores badge, så vi får lov til at komme ind. Så var der sådan en lille pin, du sætter i trøjen. Den skal nok bare hjem på værelset og stå til pynt. Og så var der sådan et kort her. Det er som sådan et kort, de har fyldt op med 50 af deres penge, mønter, så vi kan tage offentlig transport. Så det er super. Så opvarmning er så i fuld gang. Vi vil spille på 4 bord her. Med sådan en flot udsigt. Det er altså noget der vinder. Super fedt. Og turneringen starter altså i morgen. Så det glæder vi os til. Det er morgen efter. Og som I ser, så er det rigtig godt udenfor. Det regner simpelthen. Klokken den er 10 lige nu. Så vi kommer til at være meget bagud med tidsplanen. Så lige nu venter vi på hvad det holder. Og ellers så håber vi snart, at vi kan få lov til at spille igen. Så blev det altså fredag aften. Vi skulle have spillet i dag. Fredag skulle starte i dag. Men grundet regnvejr, så var det hele udskudt, som jeg også fik sagt. Først så blev det udskudt i et par timer, og derefter blev det simpelthen aflyst, fordi det regnede så meget. Det blev ved med at regne hele dagen. Så fik vi ud, at alt starter i morgen. Gruppekampe, de var skrottet, og vi går direkte til knockout, altså direkte til top 32. Det starter i morgen tidlig, lørdag morgen kl. 8.
kinesisk tid. Det bliver knald eller fald fra starten af. Vi har fået vores kampe. Jeg har sammen med min makker Ilias fra Rumænien, har vi trukket kinesisk hold. Så det er egentlig en fin lodtrækning for os, som vi håber klart, at vi kan vinde kampen. Og kan vi vinde den, så skal vi møde nogle af verdens bedste, altså et hold fra Polen, bestående af Marek Pukwab og Adrian Duszczak. Og Duszczak, det var altså ham, der vandt VM i single sidste år i Thailand, så det er et sindssygt stærkt hold, vi skal møde. Dagen i dag har han ikke stået på det store. I eftermiddags der gik vi ud for at lede efter noget mad. Det tog et par timer. Vi kunne ikke lige finde rundt, og vidste ikke lige, hvad vi ville have. Så skulle vi bestille mad. Det er super svært hernede, fordi der er ikke nogen, der snakker engelsk overhovedet. Så det foregår igennem Google Oversæt og igennem diverse apps. Så det er altså noget bøvlet at bestille mad. Og du er ikke altid sikker på, at du får, hvad du har bestilt. Jeg prøvede at bestille en pizza i dag. En helt almindelig pizza med noget bacon og sådan lidt pomfritter på. Enten så må jeg få en pizza med kartofler, sådan noget halvfærdig bacon. Med æg på, åbenbart, smager super mærkeligt. Og så i skorpen var der sådan en meget tynd, ikke særlig god pølse. Og sådan noget rigtig dårlig dressing. Så det var ikke så lækkert. Så ville vi ud og se byen. Det kunne vi ikke, fordi stort set alt det var lukket, fordi der var noget special arrangement, så alle gader var lukket. Så vi kørte frem og tilbage i metroen og kunne ikke lige finde ud af, hvad vi skulle lave. Så fandt vi stedet at gå rundt i 10 minutter, så tog vi tilbage. Og nu er det altså ved at være aften. Så jeg vil egentlig hoppe i seng her fra dag 2. Men jeg vil i hvert fald hoppe i seng nu her, så vi er klar til at spille i morgen. Og forhåbentlig kan vinde vores kamp, så vi kommer videre til den næste kamp. Som tidligere sagt, så skal jeg så spille med en fra Rumænien, Ilias. Jeg har simpelthen fået nogle nye trøjer, vi skal spille i, og de ligger lige her bag ved mig, som I kan se. Super fede trøjer. Men prøv lige at se her. Det her, det er simpelthen de to trøjer, vi har fået spillet i, og hvis vi lige prøver at vende dem om, så kan man så se bagpå her. Der har jeg altså fået navn på begge to trøjer, og dertil også matchende shorts fra Gobek Techball Team. Så er vi altså kommet til spilledag nummer 1. Som I kan se, måske ikke se bagved, så er de altså i fuld gang. Klokken er lige nu 10:45. De er i gang med herresingle knockout kampe. Så det er super fedt at få dag. Der er nogle fede kampe at se. For mit vedkommende starter det 14:40, så der er lige et par timer til. Hvor vi møder som sagt et kinesisk hold, som vi gerne skulle slå. Og så derefter så møder vi et hold fra Polen, som er super stærkt. Så vi håber selvfølgelig at gå videre fra i hvert fald første runde, og så have en god kamp i runde 2. Og så bare se en masse lækker techball. Så står vi altså lige nu og ser de andre rumænere spille kamp med Frankie i baggrunden fra USA. Hallo Frankie! Vi har altså de andre, min makker her, der står på Ilje, som jeg skal spille med her. Kamp imod et hold fra Kina. De kom med på et wildcard.
Det var ikke det bedste hold, det viser resultatet så også. Vi vinder 12-2, 12-3. Rimelig komfortabelt. Nu går der en halv times tid, så skal vi spille mod Polen, som er et sindssygt stærkt hold, så dem glæder vi rigtig meget til at spille mod. Og vi håber selvfølgelig, at vi kan vinde, men hvis ikke vi kan det, så i hvert fald spille op med dem og have en fed kamp. Så, jeg er altså kommet hjem efter en super lang dag, og som I kan se, så har jeg altså fået en lille bitte smule sol. Solen har stået på i dag, hele dagen, så det har simpelthen været sindssygt varmt, og jeg er ikke den bedste til at have solcreme. Det kan sige, den smerte, den tager jeg altså nu. Det går heldigvis ikke ondt endnu, men det kommer det nok til i morgen. Vi tabte desværre vores top 16 kamp imod det super stærke hold fra Polen. Vi kunne ikke rigtig gøre så meget. Vi tabte 12-3, 12-6, så det var en rimelig komfortabel sejr fra deres side. Det er super fedt at få lov til at prøve at spille imod dem. Nu er jeg kommet på hotel. Har lige været i bad, som man måske kan se. Og så skal jeg ellers ligge og slappe af, og så ses vi i morgen til en ny dag, hvor der skal ske nye ting. God morgen og velkommen til den sidste fulde dag i Beijing. Lige nu der står jeg sammen med Alex bag ved kameraet fra Østrig. Vi står og skal på den kinesiske mur. Lige nu er det ikke så varmt, men solen står på, så det føles som om det er rigtig varmt. Men vi skal være her et par timer, så følg med og se noget rigtig lækkert skud herfra. Så er vi altså kommet på vores kabel, gynge, tårn, tur. Som I kan se, så er der altså ikke så meget sikkerhed på den her. Oh, der var lige den måde, vi kommer ned på sådan en rutsjebane her. What do you say, Alex? I'm scared. We're scared. Der er altså, som sagt, ikke meget sikkerhed her. Der er altså rigtig langt ned. Og vi aner ikke, hvor langt der er op, men det ser ud til, at der er pænt langt op her. Så kom vi altså op fra vores lille kabeltur. Ikke den fedeste tur, det rystede lidt, og jeg må altså sige, jeg er lidt bange for sikkerheden her. Men hold nu fast en udsigt, der er op. Så nu skal de næste par timer nydes i det dejlige vejr. Så kom vi altså op på toppen af checkpoint 1. Prøv lige at lyde udsigt der her. Hold nu fast. Det har været en lang tur. En hård tur. Men nu skal vi hele lang vej ned igen. Og det er altså et eller andet sted her i baggrunden, som I nok kan se. Og så skal vi have med sådan en rutsjebane ned. Så er vi altså kommet ned til de der slides, vi skal på. Der er lige lidt kø før, det er vores tur. Men så står vi her nede og udsigt imens. Og det ser altså super fedt ud, så det glæder vi os til. We are at the Chinese Wall. At the Great Wall. Vi er kommet til det næste stop på turen. Vi har lige fået lidt frokost. Og nu kommer vi til det lange rute på den kinesiske mur. Altså et par dage senere nu, og jeg er kommet hjem fra Kina, og har slappet lidt af. Jeg vil lige bare sige tusind tak, fordi jeg har været med. Husk selvfølgelig at like videoen, hvis I synes, den har været mega fed at følge med i. Og nu er jeg gerne på kanalen, og så ses vi altså bare i næste video. Hej hej.